Jamen, hallo. Mit navn det er Mark Du, og jeg studerer til dagligt på Kunstakademiet her i Aarhus. Jeg er lige fyldt 25, og jeg har efterhånden fået sådan et kendskab til det her band Holly Horsepower, som, som faktisk laver udmærket musik, synes jeg. Og jeg er altid ved at grine lidt hver gang jeg sådan ser navnet og skal læse navnet op, Holly Horsepower. Men fordi jeg synes ikke, det er særlig tit, at jeg støder på sådan, altså bands, der har sådan lidt fjollet navn. Men jeg synes også, det er et godt navn, fordi der er noget rytme i det, altså HH, Holly Horsepower. Ja, så det vil jeg anbefale, at de lytter til. Ja, det tror jeg var det. Ha' det godt, og på gensyn.